var en helt almindelig mand. Hvor mange gange har vi to grunden af hinanden? Med helt almindelige vaner. Hvad laver I? Med en helt almindelig familie. På en helt almindelig dag. Men så kom Julia. Og Jonas forsvandt. Hvad var det, du sagde, fyren hed? Sebastian Christensen. Er du pårørende? Jeg er hendes kæreste. Du er Sebastian? Hvorfor sagde du ikke bare, hvem du var? Prøv at høre, deres datter er fuldstændig smadret til turet alle sammen. Du er ikke Sebastian, okay? Du er Jonas. Er der nogen? Elsker du mig? Selvfølgelig elsker jeg dig. Er jeg sindssyg? Ja, du er forelsket. Det drejer sig om liv eller død, Sebastian. Ingenting kan skille os, ikke engang døden. Det hele er en stor misforståelse. Henrikes? Hvad? Hvor sidder kærligheden? Det er det der område, hvor lyst mødes med association. To helt uforenelige størrelser. Ser derfor, at det altså går af helvede til. Går det til slut? Alting er kun godt nok. Og jeg har ikke lyst til at gå igennem livet med et tilbudskatalog i hånden. Du sammen! Jeg vil gerne have mere end det. Sebastian Christensen er død. Han blev skudt i brystet. Mm. Altså, hvis du skal rende rundt med hans navn, så skal der helst ikke være nogen efter dit hoved, vel? Sebastian, jeg er hendes kæreste. Har du nogensinde slaget mig? Du husker ingenting, hva'? Måske var scenen falsk, men følelsen var ægte.